Nå, hvad gør vi, dreng? Jeg kan prøve at vinde med dig. Ja, det vil jeg også gerne. Okay, jeg tænker... Kan vi ikke få mere end 4 runder der? Jo, alle sammen rush B, sukker. Ja, hvis vi rusher B, like 32 gange, så skal vi nok i hvert fald få mere end 4 runder. Ja. De expecter ikke B, hvor jeg 32 gange. Ja. B, det er sgu ikke særlig normalt at gå. Ej, alle de ting, at vi kører... Ej, und. Au! En... Jeg er på plant. Jeg tror, jeg får assist på dig. Lort. En høj. Nej, en høj. Han kører ud B. Sæt. Der er sgu en ærgerlig rundt. Det finder den her. Kom igen, Chris. Lort! Hvis I nu andre havde fået en kill eller to, så... Ja, hvad kan du tage? Chris! Hvis jeg nu ikke havde... Det var ikke Chris. Ja. Jeg nu kan miste 35 HP til straf, altså. Har I nogle taktikker, hallo? Rush A. Rush A, no stop, okay. Sådan der bruger jeg ikke. Ej, kan vi ikke lige lade være med Rush? Jeg vil gerne lave min special move. Du har ikke vælge move, du kører. Det er hakker. Oh my god! Så kører vi, Lange, så kører vi. Hvad sagde du om special moves? Fuld smadret. Åh. Oh. Ud. Ikke gå igennem med smoke, skal du ikke have sikkert igen. Kom så, dreng. Nemt. Den er default, dreng. Nemt. Easy peasy, lemon squeezy. Ja. Men jeg fik også lige en ny SSD og alt det der. Nemt. Jeg sparer her. Keep cold. Jeg kører på min CPU, eller hvad? Jeg kører på min dabber. Åh, oh, en midt. Jeg har 12 HP. I'm dead. Det lyder ikke godt. Det lyder sundhedsskrækket. Så pusher han mig! Bøserev. En midt. Bøserev. Hæng i hovedet! Hey, det er svart død. Highway, dreng. Jeg laver en høj plads, dreng. Close. Wow, han er dårlig. Skal jeg lige have at vide, at han er dårlig? Prøv lige at skrive det, Chris. Nå, vi står to, bro. Det går sgu ikke. Det er lige et game. Nu bliver han triggered. Plus. Jeg tror ikke, du skal have her. 3-3. Hvad er det? What? Hjælp. Han er halv OP. Ej, hvor tager I chancen, det er helt vildt. Ej, stop så. KB! Det er du skal køle. Han bliver seriøst triggered, ham der nu. Vi nakker ham. Ej, når, vi er lige begyndt. Og så står vi bare og siger, at han er dårlig med det. jeg får mig triggered. Han bliver seriøst fucking tilt. Han er seriøst tiltet over sådan noget, der er det, jeg ved med. Okay, jeg kunne, hver gang vi nakker om, så bare sig, at han er dårlig. Hvem er det, jeg kalder dårlig? Okay, det er okay, der. Hvem er det, der spørger for? En close. Hvordan spørger man en streamer global? Vil han ny account? Så er man, fordi man er professional, ikke det? Ved med, drenge. Jeg tror, han er tiltet, fordi jeg stod og holdt der. NBK, nice. Det er også mega bad at gemme sig. Wow. Han er slidt, han tager min AP-dring, jeg... Hvad laver han? Nej, han hiver! Ej, det der... Hallo, hvad laver I? Hvad laver vi? Karma is a bitch! Hvordan kunne det der ske, dreng? Ej... Det var bare det, der var overhovedet ikke... Nu bliver jeg just nødt til at flække dem. Det bliver simpelthen så vinde nu, drenge. Jeg er ude her. Og så er det. Hej. En med side. Ja. En med. Bam, der er aiming. Kondor. God, drenge. Sådan, mand. Let's go, mand. Kan du droppe rumme? Hallo. Nej, ja. Ty. Hyr, han kan ikke ringe til dig i en kort ud, eller hvad?
Der, der er to eller tre i garagen. Det er jo useless, de der exit frags der. Han vinder jo ikke runden, så det er søst unlucky for ham. Han får jo med lidt vores økonomi, men hvis vi vinder rundt bag. Hvis der er en nyt jord, ind til close, ind til close, highway, highway. En highway, han kunne godt være. Nice, en mere så. LOL rumme. Du har seriøst næste det der rumme. Hvad skete der? Han skyder ham bare gennem smoke hovedet. Ses på grillen. Et skud, og der er gennem smoke hovedet. Farvel. Er der noget der, eller hvor er der andre der? Ja, det er bare sådan. Han tænker lige, han kan snige sig om bagved. Oh, what? Ej, undskyld, det er modskud. Kæft, drop. Ja, her. Fætter. God. Oh, thank you. Rumme, Rumme! Hva, undskyld. Her. Syg. Nå, jeg siger, snakker den bare. Han siger det om, bare mute dem, drenge. Men han har jo ikke mutet dem, fordi ellers skulle han ikke VK se hans besøg. Han er seriøst virkelig tilbud. Ja. Hvad skal jeg med til ham? Siger bare med, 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 med. Inside nu. Ja, der er to derovre. Fedt nu. En car, sidste car. Han er god. Og en smukker. Han der. Go A again, please keep going A. Okay, vi går A, drenge. Lad os prøve at gå A, og så vinder rundt. Ja, så flæk ham midt over. Hvis der vi går A og vinder rundt, så vinder det bedste. Ja, så griner ja, så skal vi synes køre på ham. Ja. Hvis vi taber, så kører han på os. Ja, så bliver det. Det er 50-50 der, drenge. Nej, okay, det her, det er... Vi er gode. Så, drenge, lad mig høre et kampråb. Autistic screeching. Fire flashes. Ej, jeg er så vild. Jeg ved det. En highway, highway, highway. Side. Highway, Enos. Jeg planter. En close car. Åh, oh, jeg er car. Ikke lad være med, vi skal ikke dø til ham der. Bare hold den. Sidste. Ja, hvis han nakker os alle fire, så tilder jeg. Hold da bare for walk. Walk close ud. Jeg har brug for nogle kills, jo. Oh. Det er sådan good health, så kommer vi. You mad! Så holder jeg spæ med rumme. Nej, nu skal vi... Nu skal vi have hold A. Jeg går. Det er sgu da ikke godt. Det her, det er overhovedet ikke om fucking kills. Det handler sgu da om teamplay, mand. Ja. Det har aldrig nogensinde været om kills, lol. Crave vi også bare like 5 kill hvis ikke på grund af en 6 sets. Han lidt af de her. Gå, det. Prøv. Eller er det? Det er det. Ja. Salt den har dem. Nej, salt. Nemt. Fuck, jeg fuck. Jeg er bange. Jeg er så dårlig! Jeg flanker. Jeg kan 4 HP kun. Jeg har med nu, Han planter de for. MK. Tak. Hvad er det, han spiller? Hvorfor kan jeg ikke ramme ham i hovedet? Der er to af... Boost. En quad. Down low low. Hårh, sejt. Altså, det er fuldt, at jeg slår. NEMT! Go ahead igen, go ahead igen! Bare sådan, han diskuterer bare 1 mod 5. Ja. Han siger med, at de hjælper ikke rigtigt. Jeg tror, de er totalt tiltet over os. Han går efter, ikke efter win, han går efter flest kills, og så vinder han i hans bog. Jeg løber meget, du flasher. Jeg flasher ind.
der helt ud. Jeg tror, det er en god flaske, kan man sige. Max var rettere. Der er en mere. Lol, de køber op. Ja, de havde købt op. Det havde jeg ikke regnet med. Ikke. Nej, hvor er det ikke. Det tænkt sådan. Ej, for helvede mig, jeg troede, jeg havde den. Jeg var indholder. Jeg kan ærligt slet ikke høre noget in-game. Jeg skal inside. Easy. A igen. Hvor fanden er de der AK'er der? Jeg sætter please for carry. Det er ham! Den amatører! Fucking var god! Fuck ham midten. Han slår ikke i vej. Nej, B, mod B, mod B. Rigtig mod B. Hjælp, de skal flakse. Jeg må sørge mig. De er slidt, de er slidt. Der er to, der er slidt. En på site. Nej, fuck! Så er han ikke close! Put it from, put it from. You are fake news. Nej, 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 nej. Ja, bøs højt på sejlet. Jeg tror, det begge er lige bag den der box. Prøv lige at tjekke, begge er bag dig. Kom igen. Nej, træ. Rune er bare nu gået over til at lage Great little fox, ikke? Nå, men er der faktisk sur, men jeg ved ikke, hvad fuck har vi gjort ham? Så er der fucking hele det på nogen. Kan vi komme med en simpel joke? Jeg flasher ind på siden. Ikke godt. Quart stadig, ikke quart. Nej, sidste side måske. Okay. Jeg tænkte det nok. Åh, så har vi en Mr. Guaranteed draw. Let's go, man. Skal vi lige skrive det? You mad? Ej, kan vi ikke vende hate på ham til at vunde? Mad! Hey, der kan du op mig ind. XD. Ej, nu skal vi også være søde. Selv skal du op mig ind, Pia. Ja, for sig. Det ligner ikke, du skal købe med. Nej, det skal jeg nemlig. Først bare, ja, den er heldet, det er fint nok. Jeg vidste ikke, hvor du var henne. Står lige bag dig. Ej, de har nok penge til at købe den her rundt. Ja, de må da også købe det, så er det bare begrænset, hvad de køber. Ja, men der er sådan... Jeg smukker med en. Ja. Nice, dreng. Der er noget med. Nice. Endnu en død. Nice. Jeg hjælper lige med. Han er lige ved. Ej, det er måske et dårligt sted. Ej, han er tiltet. Vi fik ham tiltet. Jeg kan jo selv med 100p. Ja. Jeg ramte ham, han er tagget. Bare stille over det. Der er en, der er tagget. Mens 60 damage på ham. Noget af. Ja, han var main. Max var rotør. Død! Jeg holder midt, hvis det er. Der er ikke en, der er 2-3. Jeg flanker. Der ser en træt. Der er ikke en, der er 2-tackles. Main. Oh, nej. Jeg har bare 2-tackles. Oh, close bagfra. No. Men vi fik ham tiltet, det er det vigtigste. Nej, det skal vi ikke. Er det ikke det, vi... Ja, man skulle se, hvis der fået sådan salt graffiti der. Lad os lige... Cravery. Hvis I kunne lide videoen, så smid et like, smid en kommentar for flere episoder af Road to Global. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig, rigtig stor pris på. Og vi ses i næste video, ikke? Peace out.